altså ingen steder. Prøv lige at se. Det er underligt sparket ind. Simpelthen fantastisk mål, det her. Det må kandidere til årets mål, sæsonens mål. Og Gislassons 5. sæsonmål. Og jeg garanterer det flotte. Ja, så et godt hovedstød på siden. Det gør mål, Daniel Lager er det. Der hætter den ind. Og 1-0 til Brøndby efter 3 minutter og 30 sekunder spil. Et fantastisk hovedstød af den unge centerforsvarer, som er gået med frem hans andet ligamål i denne sæson. Det er så langt udefra, så man tænker derfra kan han ikke hætte den ind, men han får timet det helt perfekt. Og selvom Rabotski han er helt ude med alt, hvad han kan komme med, så kan han ikke nå op til den, når den rammer indersiden af stolpen. For anden gang skåede jo til 1-0. Jeg ser, om Hoffmann hugger den nu. Han er gået til den rigtige side begge gange indtil nu. De spiller den kort til. Nej. De har stort overskud her i aften. Brøndby, det er smart lavet det der, og så altså Morten Duncan, der får lov til at score til 3-0. Det er sat med Frederik Lauer, det her. Og har prøvet det til træning nogle gange, men i kampen har jeg godt stået i griner. Det er underholdning der. Sidste sæson, der lavede de den over i Arsenal, hvor det gik roligt galt, men her var der altså ingen pardon. Indøvet finte. Dan Hoffmann har selvfølgelig... Han gik så til den rigtige side igen. Men... nærmest en ydmygelse af Vejle-spillerne her. Det må man sige. Det er så på negativt til, men jeg synes, det er fin underholdning. Det er selvfølgelig... Det er i kamp, det bliver elementer. Og så er det faktisk en variation. Det er Johan Elmanders første sæsonmål. Han får lige prikket den udenom spilleren, som løber frem i ham. Og så har vi udligningen. Ja, jeg sagde 31 meter var langt udefra, men han gør altså afstanden kortere. Og det der, det er tæt på at være smart. Og det er i hvert fald rigtig godt sparket ind af en Elmander, som ellers har været fuldstændig anonym. Men... Det er det, man ved, han kan, Andreas Jakobsson. Han har også haft mange muligheder i løbet af efteråret. Men det er for ofte, at det ikke er lykkedes. Men den der, den kan ikke sidde bedre, end den gør. Mål nummer 3. Så kendetegn med Poul Bjørn, det er disse temposkift, altså hvor han fra det ene øjeblik til det andet accelererer. Og så en herlig dribletur rundt om hele FC København. Altså, det er høj klasse. Det er høj klasse. Tak skal du have et mål. Et gennemspillet angreb, hvor man først spiller den tynd på højre side, får den ind til Ruben Bakker, som står og jonglerer lidt med den. Vipper den ind i feltet, og så kommer Gravlund, og med 340 km i timen. Ja, Peter Folkast. Vidunder af venstre ben. Og det her, det er en helt indøvet detalje på at bemærke, når vi ser det igen, at der er 4 Brøndby-folk, der styrter afsted, trækker hele FC Midtjyllands forsvaret med sig, og så kommer Folkast bagfra, og det er en indøvet detalje, lang hjørnespark, og så kanonerer han den op. Feltet, og inden foran går Jan Christiansen det til 4-0 med sin anden scoring. Det bliver også til hattrick for Venstre, og Brøndby er slet ikke færdige. Efter 70 minutter trykker Daniel Vessa fra kanten af feltet, og inden foran går Jan Christiansen det til 4-0 med sin anden scoring. Det bliver også til hattrick for Venstre. Deli. Der står der 5 mand i muren. Lige om lidt formentlig, hvis Quincy Antipas ellers skal øve sig derind. Christiansen har blandet sig i forsvarsmuren på Sønderjyske her. Grundeli! Og det først bakke ind. 35 minutter er der næsten gået af Brøndby. Endnu en gang scorer på et frispark. Et topmål. Og de forstår virkelig at straffe de her små sønder uden for boksen. Og fortjener nok at Brøndby er på 2-1 nu. Ja, vi kan i hvert fald ikke lade med FNK for den her. Det skal vi holde fast i. Der træk ind på sin kantposition, og så bliver frisparket begået mod ham af Skulason her. Og drejer den altså hen over muren her. Selvom den bevæger sig muren, så er den hen over den der. Det er fremragende sparket ind. Og han kan jo heller ikke have hængende på sig, at Remco van der Schaar for topscorer på holdet, fordi nu er han altså op på 4 selv, Michael Grundeli. Ja. Herlig mål